kan bare købe skins for 90 euro. Det kunne du også. Valget er dit. Hold du, hvorfor er du så sur hele tiden? Men hvem har ringet dig op, Mikkel? Ja, men hold i kæft. Ja, jeg mig selv da. Ja, Mikkel. Hold din kæft. Nej, det gider jeg egentlig ikke. Skal vi ikke bare alle sammen være venner igen? Det her skinhanger, det gik for 10 euro engang. Kraftet. Må se der. Du har kraftet for 30 eller sådan noget. Er vi i gang, eller hvad? Nej. Jeg er stadigvæk i gang med at vinde. Vi tager den. Ja, vi vinder. I hvert fald, når skyder han igennem kassen, der, så kan det godt være, at vi gør. Han kommer stærkt. Jeg ved med, at han tager den. Han bliver headshotet ud. Lucky charm. Nice. For kæft, vi bliver carried, Frederik. Ja, jeg har... Ja, den er nemt, mand. Mikkel, luk røven. Nej, tak. Vi kommer til at tage nu, vi kommer til at spille med mig, Frederik. Ja, det bliver fint. Ja, det er jo ikke, hvis du kan rank op, din idiot. Hvem siger jeg ikke rank op efter den her? Det gør du ikke. Ikke når det er kort, så er der bare meget mindre chance på det. Nej, der er samme chancer. Nej, der er samme chancer, uanset om det er kort eller lang match. Nej, det er ikke. Jo, for det står inde på deres officielle side, man, din papspand. Nej, men kort, det tæller... Nej, men så lær at læse, Mikkel. Lær at læse. Ikke? Puh, indavl, mand. Ja, lær at læse, Mikkel. Så kan vi snakke sammen. Du kan ikke engang finde ud af at læse et fucking kort op i det dårlige selskab, mand. Kraftedeme er utroligt, mand. Ja, det var så let. Hvor er du henne, i svin? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Død, din idiot, du dræbte mig. Puh, indavl, men så holder de gift, altså. Kæft, hvor du ringe. Brokker der kraftedeme over alt, mand. Sur ævl, mand. Frederik, næste gang jeg drikker med dig, og du får sådan en overhovedet, ikke? Du får sådan en Men det gør jeg sgu da alligevel, mand. Du så slår mig hele tiden. Ja, du får sådan en kæverræsler. Det gør du i hvert fald ikke. Du går for sådan en fiskeanretning. Fisker han ret. Hvad fuck er det? Det er det sgu ikke. Flader en skalle. Hold kæft, mand. Den har jeg godt hørt før nu, hvor du siger den. Og ja, en fiskeanretning. 2 flader en skalle. Og kæft, det er i orden, mand. Hjælp nu, din idiot. Jo, nu de kæft, din indavl. Jeg er helt færdig over den der. 2 flader en skalle. Jeg kan godt huske den der periode, du havde, hvor du rendte rundt og gav os alle sammen skaller, faktisk. Det var faktisk kun dig, jeg fik kalder. Nej, du gav fandme også skaller til Jakob. Nej, hvor er det vildt. Amaliste Global. Lololololo. Frederik, jeg køber sådan noget 60, eller 200 af dem der andre, og så køber 200 af dem der med Miskato. Ja, med Tiamis. Mikkel, luk nu røven, jeg spurgte lyd. Frederik, vi er ikke engang gået i gang endnu. Nej, men det skal han jo ikke vide. Luk røven, Mikkel, du ved, du... Jeg kan ikke se skærm. Mikkel, prøv... Ja, kom. Hvor Mikkel, du sidder og ser telefon, når du træner, men hvor meget får du lige trænet så? Frederik, jeg ser telefon, når der er pause, din fucking... Du skulle ikke have et pause mellem hvert sæt, jo. Så giver det sgu da ikke så meget. Jeg tror lidt, det bliver bag. Vi kan snakke om, at jeg købt til fitnessabonnement. Nå nej, det kommer aldrig til. Ja, siger du, mand. Det er flot, Mikkel. Ja, det er flot. Bare fordi jeg har mulighed for at være doven svin. Nej. Nej, hold din kæft, forbi Stinov. Frederik, luk røven, bums, mand. Det bliver det bedste YouTube-video, jeg nogensinde optaget der. Det er en fucking pitchspil her. Gider du godt bare få åbnet nogle til skogklistermærker nu? Du får nogle kældsnare, ligesom jeg har, ikke har.
Ligesom jeg ikke har. Jamen, du har en mere end mig, din idiot. Frederik, kan du godt lukke røven nu? Nej. Ej, vi spiller med Mette Frederiksen. Vi spiller sgu da ikke med Mette Frederiksen. Jo, prøv at kigge på ham, den eneste agent. Det er fandme Mette Frederiksen, det der. I egen høje person. Det er Mette Frederiksen, agenten. Hun ligner pisse i hele hovedet. Ja. Ja, det gør hun sgu egentlig nok. Jeg føler ikke, at min skærm den kører 144 Hz nu. Nå nej, det er fordi den kører 165. Og det var ikke sjovt. For helvede, de kommer B jo. Ja, så se der noget, hvis du går steps, din idiot. Det kunne jeg jo ikke. Og så vil Marles. Tamaris. Han er så dum. Er vi seriøst er i gang med at vinde det game her? Det fatter Ja, jeg. ved du hvorfor? Ja, på grund af ikke os to i hvert fald. Nej, det er sgu da fordi, de er 4 år på det andet hold. Idiot. Nej, de er... Jo, det er de sgu da egentlig. Det ved jeg, det vidste jeg sgu da godt, din i navn. Okay, hvor er du dum, mand. Kraftet vil til at lukke op og skide i. Ja, det er du. Ja, det er du. Abu? Mikkel han til at lukke op og skide i. Det kommer ud af Mikkel. Mikkel han kan tåle det, det kan du ikke jo. Det kan jeg da godt. Det kunne du da ikke i går, da Mikkel kan... om din motter. Nej, det var sgu da fordi, han bliver hissig lige pludselig. Jo. Så bliver jeg gallo ham, og så har jeg lyst til at klappe ham en. Prøv at høre her. Prøv at høre her, Marker. Bare fordi du ikke bor hos din mor. Nej, men det gør du sgu da heller ikke selv hver anden uge, man så holder de kæft, altså. Pule yngel, mand. Ja, flot. Sådan en har du. Er det næste, du vil sige, eller hvad? Den joke kan slet ikke lugte på 100 km afstand. Du er kraftedeme til at... du er fandme hissig, du er Mikkel, med. jeg starter ikke en skid, jeg gjorde ikke. Nej, jeg synes sgu da til Frederik. Hvorfor fuck siger du, Tobias han starter lige pludselig? Kraftedeme ikke Tobias, der starter der. Ej, det bliver simpelthen jordens bedste video, der. Frederik, kan du godt holde din kæft, man er inde i pis-video hele tiden. Jeg kan godt til at se tilbage på det her en eller anden dag og tænke, ej, hvor havde vi det egentlig hyggeligt, når vi sad og spillede sammen. Jeg skal bare ind og åbne 350 stickers. Ja, og jeg optager det og lægger det op på Twitter. Nå nej, X, og så bliver vi millionær. Twitter, man. Fuck dig i dit Twitter. Det hedder jo heller ikke Twitter, det hedder X. Smil til kameraet. Du er sej, hva'? Så kom. Skal jeg brænde dig, eller hvad? Så brænd mig. Kom, Så kom. brænd mig. Så kom. Idiot. Pule navl, mand. Du er smart, hva'? Det ved jeg da godt, ja. Er nu du skal kigges, eller hvad? Ej. Nej. Ah! Så kommer ild. Fuck, laver orange. For helvede orange, mand. Shut the fuck up. Drop dig en hvad? Drop mig en digel. Det er jeg ikke råd til. Drop den under, mand. Det er jeg ikke råd til. Hold da din kæft. Drop mig en AV. Ja, okay. Det gør jeg næste. Ja, tak. Så dropper jeg også dig en AV. Bare lige give mig 2 sekunder, skal jeg nok lige få en til dig. Ja. Så skyd ham da nu. Hvorfor skød du ham ikke bare? Det var dig, du havde deal. Hvad ramte du ham for? 32. Nej, du gjorde ikke. Jo, ikke også? Vi har begge to ramt ham for 60, så. Nej. Altså 60 til sammen, eller hvad? Nej, vi ramte ham. Hvad ramte du ham for, sagde du? 32? His! Vi ramte ham for 59. Nej.
For helvede da. 69, sorry. 32 og 69. Det giver ikke helt mening. Jeg siger jo ikke, at jeg ramte om 69 til en bums. Nå, undskyld, mand. Sur øvel. Ja, det er flot. Nu tager vi. Hvordan er GG. vi egentlig ved at vinde den her? Nej, det er vi heller ikke. Vi er ved at tabe nu. Jeg ved da ikke, vi får en din idiot. Jeg kører kraftet med en auto. Nej. Det gør jeg. Nej, you can suck my dick, man. Hvordan fuck, om jeg gider fuck. Suck my dick, man. You have money for deal. Shut the fuck up, Yellow, you fucking piece of shit cunt. Piece of shit, cunt. Hvis det... Jeg prøver lige at lukke øjnene, jeg flækker lige om. Hvis det ikke var jordens bedste udtryk. Etay. Listen to me. Etay. Listen to me. Vi listener til dig. Etay. Etay. Hun er efter, hvad jeg siger. Jamen det gør vi, ja. Helvede, så lyt dig. Mikkel, luk røven. Du har slet ikke noget, du skulle have sagt. Ja, jeg muter. Ses. Men du har sgu lade med at sige lyt, da. Kom nu, DB. Jeg er sgu godt klar over, at han siger fucking, altså, rul nu, Mikkel. Kom nu bare ud. Kom nu bare ud. Sur øvel. Hold kæft, for jeg er god til at ramme, mand. Luk røven. Fuck af med det, jeg Jeg var skyde den væk. Imagine, du ikke havde fået den, fordi jeg skudte den væk. Mikkel, hvorfor muter du, Mikkel? Mikkel, hvad er der galt med dig, hva'? Det er fordi, jeg sagde, at jeg skulle holde dit kæft, jo. Du skal lade være med at sige, så lyt da i stedet, for jeg sidder sgu da godt og kan høre, mand. Ja. Hvor er I dårlige, mand. Hvad siger du? Sidst han er dernede, du hørte ham. Du hørte ham. Hvor ham ikke på det der? Det gør jeg. Det gør. Jeg skal skin. Pallas. De siger, han er Pallas. Men isklar Vallas. Yalla, habibi. Du. Giv me up. What up? What up? Nej, det er ikke min op, det der. Det er ikke min op. Nej, jeg gider ikke have den der. Jeg gider ikke. Hallo? Mikkel? Hvad så? Hvordan inde på indstillinger, ikke også? Altså i CS, eller hvad vi snakker om? Ja. Ja, hvad så? Hvordan kan man se folks egen, eller deres andres, crusher? Ja, der hvor du slår det til, det slår du jo bare fra igen, jo. Jamen, hvad? Har du ikke slået fra, så du ikke kan se andres? Jo, men hvor står det henne? Det burde meget gerne stå der, hvor det er sådan noget sigtekorn og sådan. Ja, så skal det være inde under spil. Og ja, du skal ind under spil op i den der øverste en, og så helt over i højre, så er der en, der hedder sigtekorn, tror jeg. Og så vis spiller sigtekornen, så skal du bare slå den til alle. Ja, vis spiller sigtekornen, ja, lige præcis. Hold kæft, hvor er det stærkt, mand. Det var ren gætleje, jeg lige lavede der. Meget gerne væk. Nice. Probably just hiding a lot. Lad os nok push ham. Kom, afsted. Jeg flasher ind. Kom. Kør. What the fuck are you screaming for? It's not gonna help you in game. Det er bag. Så flyt dig da. I don't know, I didn't have the bomb, so... Ah!
For han er en lille Spider-Man, altså. Jeg hader små børn, mand. Spiller du med små børn også? Ja, det gør jeg kraftedt med. Eller det er i hvert fald sådan nogle 15-årige lorteunger. Kraftedt, I ved det. Jeg er lige blevet konfirmeret. De inde i game, som om de skulle hjælpe, hvordan vi vinder det game her. Der er aldrig nogen, som Hold lige, Hallo? Hallo? Oh. Jeg sidder lige og spiller med nogle drenge. Det kan jeg godt. Nice, fucking noobs. Okay. Så tager jeg ikke et lort igen. Poseskrald. Ja. Okay. Ja. Om morgenen? Nej. Det tror jeg godt, jeg kan. Det kan jeg godt, så. Ja. Ja. Jo. Ja, det skal jeg nok lige få gjort. Jo. Det skal jeg nok lige få gjort. Yes. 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 Ej. Yes. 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 Hvad, var det arbejde, eller hvad? Yes. Yes. Nå, skal du ud og arbejde? Ja, jeg skulle gå fucking ud og lave alt muligt andet i morgen. Poseskrald. Yes, det er fucking hårdt. Ja, hvis det er de der pappapirsposer der, det tror jeg kraftedeme på. Eller jeg vidste heller ikke særlig ergonomisk korrekt. Nå. Køb nogle klistermærker. Jeg gør sgu ikke. Hold nu de kæft. Var det ikke derfor, du skulle gøre... Jo, du har sgu da så. Jeg begynder at kigge, hvad jeg laver, din idiot. Ja, det har jeg da nu, men jeg er jo lige gået ind hurtigt, jo. Altså, du er simpelthen troldhumør, du er i dag. Kraftedeme, mand. Nej. Nej. Har du kun købt dem der? Har du ikke købt dem med... Nå, jeg har sgu da. Okay. Hun sagde, jeg var for lille til at lave til standard. For lille til nogensinde. Jeg tror, at jeg skulle komme hjem igen. For lille. For lille. Nej, Mikkel, du kan godt lige kigge med her nu. Det sidder jeg og kigger med. Det er historie, det her. Historie. Når I tabte, og jeg skal hjem noget. Nej, vi vandt. Nej, tabte vi ikke. Jeg har ikke været inde og... Nej, der var vitality. Nå. Nå, vi vandt faktisk. Hold op. Jeg var for lille til laveste standard. Der var lille til nogensinde. Jeg tror, at jeg skulle komme her igen. For lille. For helvede, jeg har 50